Få gidslerne med. Bare kom med gidslerne, Mats. Ja, kom. Hvad fanden? Eller... Kom gidslerne. Nej tak, det går. Vejret er fint, så det er okay. Jeg siger, vejret er fint, det er okay. Vi går bare. Hvad? Op ved søen, eller hvad? Ja. Nå, men så lad være med at være ude på søen, hvis de er der. Så tænker jeg ikke, det er nogen grund til det så. Nej. Jeg kører tilbage til Rigsejlen. Ja, jamen det er jo. Har du kommet over? Emilie, er du stadig oppe på værkstedet? Nej, jeg er på Recycling i Toledo. Vi skal jo ligesom have nogle materialer, så vi har noget. Det virker rimelig meget tør. Jeg har også nogle materialer i min lastbil. Ja. Det er med dag. Goddag. Jeg vil løse ud og komme op i vandet. Hvad var det, du gik og samlede op hen ved stranden? Det var en sten. En sten? Ja. Hvorfor fanden sejler du på jetski med svømmefødder? Er du mærkelig? Siger du, jeg er mærkelig? Hvorfor sejler du med svømmefødder? Jeg klip lige det her. Hvad fanden venter du ikke med at tage dem på, til du skal i vandet? Hvad tænkte du der på, David? Mig, hvis jeg skal have tunet sin bil. Hvad siger du? Du åbner her med Palido, tænker jeg. Nå, jeg er en gang. Hvad? Der er der åbent i Palido, er der ikke det? Hvorfor har du også maske på under din maske? Jeg ikke var der med, det er jeg ikke, men jeg kigge, hvad der har åbent. Nej, det er sgu ikke... Jeg gider sgu ikke have drukket. Men hvorfor har du en maske ind under den? Så kan du nemlig ikke trykke vejret. Jo, det kan jeg. Er du fandme for mærkelig? Jeg håber, I har klippet det her. Fordi han var jo godt nok noget mærkeligt, den betjent. Løv. Benik. Jeg skal lige tjekke, om den skide vælgeting der, at den, hvis den er det, så gør jeg det ikke nu.
Hvad var det, den hed, David? Vi er inde i Easy Sport. Hvad er mine?